færdige med at diskutere? Jeg har kæreste på det hele. Jeg har masser af penge, så jeg lukker. Du sagde, at du spiller TS 24/7. Hvordan kan du så have tid til en kæreste? Ja, lige præcis. 4-7 minutter i hver 7. time, lige præcis. Kan du snart bestemme dig, eller hvad? Min mor kan snart bestemme sig, men om hvad mit pæk, eller hvad mit store pæk er. Du har jo ikke nogen pæk alligevel. Din pæk, for at finde din pæk, skal du bruge en sukkerkanal og en stjernekigger. Typ, mand. Ej, helt klart sådan der. Nu må fucking tysker, mand. Ja, sådan kan det gå, ikke? Du må lige slappe af. Ja, det må vi nok sige. Det er jo gerne et spil, det her. Det er jo gerne et spil. Du få nogle fine ord, hva'? Ja, det er kun et spil, jo ikke. Så slap lige af. Det skal kun spille det her, Daniel. Ja. Jeg er helt på jorden, det er bare ham der whiner. Det hører en god joke. Jeg siger bare sådan. Ja, det er min gris, er frisk. Ja, det er altid med gris. Du er ikke op banans rosen, hun er en gris. Ja, men ham der klovn, der han har også så mange jokes, så... Det han har en god. Banan, det er en ko, hun er en gris. Ja, den er god. Det er sgu da også fordi, hun arbejder med grisen hele tiden. Hun er en gris, hun. Jeg blev sådan nødt til at fortælle dig det. Hun boller sgu med alle sammen, alle de lokale, ved du? Ja, ja. Nå, hvad får man, hvis man krydser en gris og en giraf? En filet. Er det ikke det? En masse nakkom, eller? Ja, ja, det er stået tæt på. Giraf. Kan vi så lige komme videre, eller hvad? Ja, nu går over det der bur der. Men kamera ved det bur der. Jeg skal lige til at sige. Ja, for mig altså. Jeg skal ud til at sige det for mig. Og hans kone Torbe. Ja, ja. Se her i går, der fik jeg en ny ringtone til min Willas. Ja. Totalt fri. Hvad er det for en mobil du har nu? Jeg købte sådan en ny her, der var inde i Kolding Storcenter. Sådan et eller andet Galaxy, tror jeg, den her. Den der nye er rigtig smart. Den kan alle mulige forbindes. Er det den der hedder Samsung? Eller sådan noget? Ja, det er det sgu. Ja, Samsung Galaxy. Ja, Ja, det er det. Det er lige præcis den. Den er sgu smart. Man kan spille på dem, mand. Det kan man også. Ja, så kan man hente alle mulige apps og sådan noget. Det er helt vildt. Ja, den er lige moderne verden, den er sgu smart. Man kan alt muligt. Man kan fandme søge et eller andet, og så bare søge. Hvor er krisen? Så finder man den. Så kan jeg lige se, hvor krisen er. Ja, jeg forstår det heller ikke helt, altså. Siden det ikke går så hurtigt. I mine gamle dage, ikke? Så... Ja, så var det sådan noget... Det er jo et bad boy, ja. Hvis du bare lukker på ham, så kommer jeg med en motorsav og skal i hovedet af dig, og så stiger jeg dig ned i halsen. Og jeg mener det. Jeg tager sgu den lille motorsav. Ja, men i mine dage, ikke? Så leger vi med det. Det var sgu også meget sjovt. Inde. I dag der er det jo alt det der, der kan spille der over mobilen. Jamen, jeg må smutte. Jeg skal fodre grisene. Og I nu igen? Ja. Men hvis du gør det, så tror jeg, vi går og knippe din kone. Nej, det skulle jeg slet ikke det sagt. Ja, det gør du bare. Bare husk beskyttelse.
Ej, det glemte jeg sgu sidste uge. Ej, det går fandme ikke. Fandme her, Rabbit Slap. De der rapper, når de slår hinanden, det er jo noget sindssygt. Ja, det siger du ikke. Der er der mig, der kan få lov til at slå den sammen. Det kan være noget fedt, jo. Ja, men... Men det gør jeg også med min kone. Og ballerne. Her der. Ja. Jeg gør det bare over med krisen, det bliver jo efter, så står den lige i røven, så siger de... Lød det skørt, det der, eller? Ja, det gjorde. I got it on tape. Har du? Ja. Ja, vi hører det. Ja. Jamen, Vi hører, hvordan det ser ud. jeg vil smutte. Jeg har en hel del ting. Så lad os lige lave lige en channel på YouTube. Ja, vi ses, drenge. Jeg farveler. Ved du, vi skal en anden ordentligt. Så hvis nogen taler med dig, så skal vi jo ikke bare i hovedet. Moin. Morgen.